Hej og velkommen til LSMods.dk's guide til at skifte hjul på en traktor eller majtasker. Del 2. I del 1 så vi, hvordan vi eksporterede hjul fra en traktor ud til en fil for sig selv, så vi kan bruge det i en anden maskine. Og ud af det der fik vi jo så filen Wheels i 3D, og så teksterfilen i mappen Textures, som nu var det Textures lige de her hjul i brugt. Vil vi have en anden farve, ja, så er det bare at gå ind og tage billedfilen herinde. De to sorte, jamen det er lige meget, det er bare farven på dækket og skruerne, de skal være samme farve. Men så på fælden, jamen der er det bare at skifte John Deere farven til en farve, der nu passer til den traktor, man vil bruge. Og da jeg vil prøve at sætte på en New Holland traktor her i guiden, så laver jeg den en farve, der passer til New Holland. Jeg har nu ændret farven til det, jeg synes, der kunne være fint til en New Holland traktor. Og jeg har så her min New Holland traktor, der er pakket ud. Og der tager jeg mine Wheels, Textures og kopierer ind. Sådan. Og så åbner jeg min traktor. Sådan. Inden jeg går i gang med noget som helst andet, så går jeg op og trykker Create, Camera, højreklikker i hovedet, Camera, og så vælger den nederst på listen, det jeg lige har lavet. Ved at gøre det, så undgår jeg at lave rod i min kameravinkel, når jeg senere skal ind og spille med min traktor. Så går jeg op i File, Import, lige tjekker den rigtige map jeg er i, det er det, og så tager jeg min Wheels, Import, sådan. Så ligger I ned her på listen. I første omgang, så tager vi lige left front og trækker sådan hen i nærheden af vores venstre forhjul. Det skal ikke være særlig præcis, det er bare for at vi lige har styr på, hvor vi har vores hjul henne. Sådan. Right back. Left back. Så går vi ind og kigger her, folder ud til at finde vores hjul. Det er de 4 øverste. Vores forhjul og vores baghjul. Hvis vi starter med det venstre baghjul, så går vi ned, tager left back, edit, cut, og finder her vores venstre baghjul og edit og paste. Så går vi over i højre over attributes, og de første 3 øverste, der skriver vi 0. Så står den på 0-punktet i forhold til det hjul, der er i forvejen. Det vil sige, at de står lige derinde i forhold til x-aksen, y-aksen og z-aksen. Så skal vi lige se, om vi kan finde ud af, den skal være, nu vi se, hjulet er næsten den rigtige størrelse. Det skal lige være en tand større. Og så ender vi bare i scale. Første omgang y og z bare. Ja, det passer, hvis man sætter den på 0,58. Det er forskelligt fra maskine til maskine, hvad der passer, så det skal man så bare forsøge sig lidt frem med. Så kan vi prøve at se. Så trækker vi den lige indtil videre, se, der er hjul, det er ikke helt lige så bred. Nu trækker den ind. Helt ind til inderkanten af den. Og så kan vi prøve, at skrue 5,8. Ja, jeg synes, det må jeg meget gerne være bredere. Jeg vil prøve at skrue 6,8. 7,5. Det synes jeg er en god bredde. Jeg går de bredde væk. Se, nu ligger den bare oven i det dæk, der er i forvejen. Så går vi op og trykker på WBL. I det her tilfælde, som er det i venstre forhjul af, eller venstre baghjul af i forvejen, hvor vi har lagt den anden oveni. Markerer den, og så går vi over her i højre side, sætter et kryds i not renderable. Sådan. Så er det gamle baghjul væk. Og vi har fået den nye på. Præcis samme måde gør vi ved alle 4 hjul. Når vi skal have forhjulene på, så er det vigtigt. Nu går vi op og kigger, hvis vi tager det venstre forhjul først. Hvis vi bare tager det yderste ud, ligesom baghjul, så har vi skærm og det hele med. Det går ikke. Fender left front, det er selve skærmen. Så har vi noget, der hedder mesh. Der har vi hjulet. Prøver vi lige, den kan vi udleve en gang mere. Se. Okay. Den sidste nede, det er kun fælden. Det vil sige, at vi skal op. Sådan, så er det hele hjulet. Vi tager vores left front.
klipper ud, sætter ind oven i et andet hjul, over i Translate, så det er 0 i dem alle sammen, sådan. Det kan vi så se nu, det er alt for stort et hjul, så vi prøver lige første omgang, og så sætter vi bare på 0,2. Det var for småt. På 0,3, det var for stort. Så får vi 0,25. Det var perfekt. Og så er det bare igen ligesom med baghjulet. Ind til venstre kant. Vi vil godt have nogle brede hjul. Op. Tryk på den, der hedder Mesh, som er det forhåndværende hjul. Non-rendable. Bum. Der får løb. Og det er fordelen med at gøre det på den her måde. Der er flere måder, man kan skifte hjul på. Man kan også fjerne helt slet de hjul, der er forvejen, men det kan godt give nogle problemer med, og så få de nye hjul til at dreje rundt. Fordi så er det ikke det samme, så skal man nu kan det være der skin og script. På den her måde, så er de originale hjul stadigvæk, men de er bare usynlige. Det er ret nemt at pille hjulene af igen, og man er sikker på, at de virker med det samme, at hjulene drejer rundt, og det fungerer lige så godt, og det er nemt. Vi sætter lige det sidste forhjul på. Her kan jeg lige give et tip. Når man har et hjul på i den ene side, når man så skal på i den anden side, jamen så kan man jo bare gå op og kigge på den i venstre side. 0,35, 0,25 og 0,25. Jamen så skal det selvfølgelig være det samme. Hjulene skal være lige store. Sådan. Om hensyn til indrykning, jamen der kan man igen gå og kigge på den anden. Der er minus 0,32, 0,55. Kopier uden at tage minusen med. Over på den anden. Så skal den være det samme tilsvarende, bare plus. Fordi midten 0 er i midten af traktoren, det vil sige at den ene side er det minus, til den anden side er det plus. Og igen en gang op i grenen for at få det originale hjul, non-rendable hjul er væk. Og vi har nu vores New Holland traktor med nye hjul på. Så kan man så diskutere, ja, om jeg har ramt farven rigtigt, men det kan man så gå ind og se. Jeg kan for eksempel se, at farven på boldene har meget samme farve som den ringende, det vil sige, at man kan næsten ikke se boldene, det ser lidt dumt ud. Så der kan være, når jeg lige skal justere lidt farven. Men det kan man gøre, prøve at sætte frem, ændre filerne, gå ind og klikke på traktoren igen. Og så når man passer hjulene, de har den farve, jeg vil have, så er det bare igennem, og så gør det arbejde. Og selvfølgelig så kan man jo gøre hjulene så brede som man vil. Vil man have rigtig brede hjul, jamen så giver man traktoren rigtig brede hjul. Vil man have tvillingehjul på, jamen den nemme måde, eller snyderægte måde, jamen så kan man jo strengt taget bare tage det hjul man har, kopiere, vis, og så bare ned i skalen 1, 1, 1, så har du samme størrelse som det er i forvejen, og så trækker man bare ud som det passer. Meget, meget nem og hurtig måde at lave tvillinghjul på. Det ser ikke 100% rigtigt ud, da du har fælden med ud også, men det er en nem måde at gøre det på.